Vi vil gerne præsentere, hvordan man kan påføre kakaosmør med en airbrush og et trommepiskeris. Vi sprayer med nogle dots i en sort nuance. Så tager vi vores airbrush og lægger nogle forskellige lag farver på for at få nogle nuancer. Og så lægger vi en baggrund, kaster noget chokolade ned, og så er det som at bygge et omvendt maleri op. Ja. Vi har i dag taget polykarbonatform med. Så har vi taget en varmepistol, dels som vi bruger både til at varme formene, hvis det er nødvendigt, og som vi kan bruge til at varme kakaosmør eller airbrush-pistolen også op, hvis den ligesom lige jammer og er for kold. Så har vi taget en lille kompressor og en lille airbrush med en 0,5 mm dyse, som nok er det mindste, man helst vil arbejde med, hvis det også skal være en lille bit smule effektivt. Vi har en polykarbonatform, og det er en ret hård form, som den er vældig velegnet til det her. Også, det giver også et flot shine, når det er, at vi vender de fyldte chokolader ud. Det, der gør sig gældende, det er, inden vi går i gang, så skal vi jo klargøre den her form til spray. Og dels er der jo, at formen den skal være rumtemperatur, så den skal have den temperatur, som der er i det rum, man arbejder. Og det kan man gøre, hvis man har en lidt for kold form, så kan man godt varme den op med en varmepistol, som vi har her, hvor man lige ganske lidt stryger lidt varme på formen. Og så skal vi selvfølgelig også polere den med enten noget vat, men ellers også en bomuldsklud. Ikke noget, der egentlig kan ridse overfladen her i selve formen. Og det betyder, at man kan ikke bruge en fiberklud, fordi fiberkluden den fungerer som et fint stykke sandpapir. Så man polerer den, så man sådan er sikker på at fjerne eventuelle kalkrester i formen, efter man har vasket den. Hvis de trænger til efter nogle støbninger og blive vasket, så er det egentlig vigtigt, at vandet heller ikke er for varmt. Og det betyder, at det er maks 80 grader, at sådan en form som den her, den kan tåle. Og lige efter, så tørrer man efter med en bomuldsklud og får den poleret. Vel at mærke vand uden sæbe? Jeps, det er vand uden sæbe. Og det er noget lettere at få den poleret, imens formen er varm, og man er sikker sig egentlig at få kalkresterne væk. Her om bagved har vi jo sådan et lille varmeaggregat, som holder færdigblandet kakaosmør, som er det, man normalt vil bruge ude i konditorierne. Holder det ved nogle 30 grader, så det egentlig er klar til at bruge. Så skal man lige ryste, og så er det tempereret. Hokus pokus, chokoladesmør, ikke fokus. Værsgo. Men det der er vigtigt, det er egentlig, at temperaturen den er omkring 29-30 grader på den smelte kakaosmør med farve. Og det jeg egentlig gør nu, det er, at nu vender jeg formen på højkant, og så har jeg den her til at lave dots med. Og teknikken ligger i nu her, jeg holder penslen lidt fra formen, og så laver jeg dotsene ved at give det noget bevægelse, lige så vel som man vil temperere chokolade. Så her der drejer det sig om egentlig at få noget bevægelse i kakaosmøren med farve. Og så i det, at den egentlig rammer formen, og bare den der afstand fra pensel til formen, det er nok til, at kakaosmøren den når at krystallisere, og den vil sætte sig som nogle dots på formen. Tager og hælder en lille smule i, og så lige kører ud, så den er i gang. Og så når man starter med at spraye, aldrig start med at spraye direkte ned i formen, for så får du sådan en stor startklat. Og man kan også sige, at her der er det jo igen lufttrykket, der gør, at kakaosmøren den krystalliserer. Og
Og uanset, nu er det en forholdsvis lille dyse, der er på her, så det kræver heller ikke et ret stort tryk fra selve kompressoren af. En større dyse, jo mere tryk, men airbrushen her, den er jo tilpasset efter, at den laver sådan et fint lag, som den gør. Når den skal krystallisere, som den er i gang med her, at der ikke er nogen løber på, det vil sige, hvis der har været for stort eller for tykt lag spray på, så vil det begynde at løbe, og det skal man jo gerne undgå. Men når den så krystalliserer, er det faktisk bedst at sætte formen sådan her, fordi at den får luft fra begge sider af. Ofte ser man, at man placerer formen sådan her, men der sker egentlig det, at selve kakaosmøren, den kan ikke komme af med den der overskudsvarme, der egentlig er. Så selve krystalliseringen, det tager lidt længere tid. Så det er absolut at foretrække, at man holder eller placerer formen sådan her. Grunden til at skifte og rengøre sin lille kop til airbrushen for eneste gang, altså, det er nok egentlig bare at få kørt den tom, og så kan man let gå videre til den næste farve. Men den der lille overgang, den ser man ikke, når det er, man skal spraye selv, når det er fra rød til gul. Så er det minimalt, hvad man ser overgang, inden at den har en fin gul farve. Eller hvad plejer du at gøre der, Thor? Jeg plejer altid kun lige at køre et stykke papir ned i koppen, og så lige egentlig bare lige køre den ud. Så er den ved at være tom. Og så gør det samme, når jeg kommer den gule i, og når den så chancerer over i en acceptabel gul, eller hvilken nu farve man kører, så kører videre. Der findes jo alle mulige udgaver af spraypistoler. Ja, og man kan få nogle meget billige løsninger i lavpris supermarkeder, eller byggemarkeder hedder det. Så kan man se, at formen den egentlig ser lidt mat ud nede i, og det er en god indikation for, at kakaosmør den er færdigkrystalliseret, inden at Thor han kan begynde at spraye igen med en ny farve. Og det er egentlig ret vigtigt, at man lige sikrer sig, at formen den er færdigkrystalliseret. Hvis man gerne vil have et fuld shine på den her med de farver, der nu er, altså den røde og de her dots, og selvfølgelig også den gule, så lægger man sådan en baggrund af hvid sprede. Og der er det også altid en god idé at starte med den mørkeste kakaosfarve, og så ligesom arbejde sig ned, så vi arbejder fra mørkrød ned i gul, og så slutter af på hvid. Så det er lidt lettere end at blive den ud fra hvid til sort. Så det er mere at have et flow i den måde, du maler på, så du får et ensartet lag igennem hele chokoladen. Hvis det er, at den blokerer oppe i selve dysehovedet, så har man en lang nål, som går igennem selve airbrushen. Den kan man løsne heroppe bagved, og så kan man trække en lille bit smule ud. Og på den måde kan man lige fjerne de værste klumper. Så plejer jeg gerne at tage dem og lige let banke dem ned, for at det sidste chokolade det lige sådan kommer ned til kanten, sådan at meget af det overskydende chokolade, der kunne have siddet inde i formen, ligesom kommer ned på plastikken.